Jeg er på vej ud for at kåre årets leder. Men nu er det bare sådan, at vedkommende ved ikke, at vi er på vej. Det er en overraskelse. Så derfor må jeg også indrømme, at jeg har en lille bitte smule sommerfugl i maven. Så er jeg ankommet, og står her og venter. Jeg tæller faktisk en lille smule ned, fordi at årets leder kan træde ind ad døren, når det skal være nu. Hej Kasper. Hej. Hej. Hvad så? Jeg kommer med en dejlig besked til dig fra lederen. Du er simpelthen blevet kåret som årets leder 2021. Ej, så du skal godt komme med mig her. Ej, fordi jeg har nogle ting til dig. Jeg har blomster til dig her, og så skal du selvfølgelig også lige hæde os her. Ej, wow. Tillykke. Tusind tak. Må man kramme i coronatid? Ja, jeg må gerne. Tusind tak. Tillykke. Tusind tak. Wow. Så det skulle være en overraskelse. Ja, det blev det da også. Ej, mand. Ja. Ej, men tusind tak. Jeg er meget, meget bedre. Og det betyder selvfølgelig utrolig meget for mig. Jeg har fået utallige opfordringer fra så mange af mine medlemmer om, at det bør jo være Kasper, der får prisen. Så det er så velfortjent. Men ud over det, så har jeg faktisk også noget andet til dig hernede. Fordi sådan traditionen tro, så giver vi jo altid sådan et maleri her. Og det er i lighed med tidligere år faktisk Torben Gammelgaard, som har malet det. Ja. Ej, så det er jo lidt oplagt, vil jeg sige. Wow, ja, det er et fantastisk maleri. For der er faktisk ikke lavet så forfærdeligt meget fodboldkunst. Der er en ting mere, som jeg rigtig gerne vil have lov til, det er at holde en tale for dig. Kære Kasper. Tillykke med prisen som årets leder. Og grunden til, at vi i lederne kårer årets leder, det er jo fordi, vi ønsker at hylde en fagfælle, som vi ser op til. Og det er jo lige præcis der, du kommer ind i billedet. Nogen ser jo en fodboldtræner i dig. Og fair nok, det er du jo sådan set også. Andre ser en historiefortæller. Det er du også. Vi ser først og fremmest en leder. Et forbillede inden for ledelse. Du skaber begejstring. Du skaber følgeskab. Du formår at spille på hele ledelsesklaviaturet. Fra den store vision, der sætter retning, til den lille detalje, der kan afgøre kampen. Og du får det allerbedste ud af dine medarbejdere. Det du gør, det er noget, som vi andre ledere, uanset om vi arbejder på et kontor, i en butik eller i en produktionsvirksomhed, kan lære noget af. Det er nemlig evnen til at begejstres. Ikke over dine egne bedrifter, men over alt det, som lykkes for dine medarbejdere, altså spillerne. Du siger selv, at når du føler, du lykkes som leder, er det en kollektiv fornemmelse. Det er en følelse af samhørighed, som er det vigtigste. Og du går endda skridtet videre og siger, at det vigtigste i livet, det er i virkeligheden at kunne tilsidesætte sig selv. Og på den måde, Kasper, så træder du jo ikke bare i karakter som leder, men også som menneske. Da vi offentliggjorde, at du var blandt de nominerede til prisen som årets leder, så kvitterede du på LinkedIn med sætningen om, at ledelse er en holdsport. Og det har du jo ret i. Men vi ved jo godt, at på et hold, der er træneren helt, helt afgørende. En god leder formår at samle sit team omkring sig. En fantastisk leder kan måske endda samle flere tusind ledere i den samme retning. Du har så lige taget det endnu et højere niveau. Det er nemlig lykkedes dig at få hele nationen med dig. Ikke bare med flotte resultater på fodboldbanen, men med en positiv og ambitiøs fortælling, der tapper direkte ind i vores allesammens værdier. Selv har du defineret tre kerneværdier i din ledelse, nemlig tillid, læring og fællesskabet. Og jeg vil gerne have lov til at sætte et par ekstra på dig. For jeg ser dig også som en ydmyg og generøs leder. Men man skal ikke tage fejl. Du er også brutal ærlig i din kritik. Fejl i rette sættes. Meget lige på og uden omsvøb. Og gerne så alle kan høre kritikken. Fejl skal man ikke frygte. Man bliver nemlig ikke dygtigere til noget som helst, hvis man ikke engang imellem træder ved siden af. Det vigtige, det er vel i virkeligheden evnen til at reflektere og lære af fejlen. Du giver meget af dig selv, og mens hele nationen ser med. Og på den måde giver du ledelse et menneskeligt ansigt, som vi andre kan spejle os i. Tak for det. Og tak for, at du viser sårbarhed som en styrke. Og at det kan være legitimt at tale åbent om ens fejl. Og at fortrydelse også er en følgesvend, når man påtager sig et lederskab. Den tilgang og din insisteren på at gøre det rigtige. Ikke bare for at vinde den næste kamp på fodboldbanen,
men også for at gøre verden til et bedre sted med fokus på bæredygtighed og FN's verdensmål, gør dig til en fremtidens leder. Derfor endnu en gang tillykke med prisen som årets leder. Det er så velfortjent. Tusind tak for ordene. Det var fantastisk. Jeg bliver helt rørt. Jeg ser så meget op til det felt, jeg var op imod, og de tidligere ledere, og kender utrolig mange, og har forsøgt at gøre mig klog på ledelse igennem mange, mange år. Det gør mig stolt. Så tusind tak for ordene. Det er meget rørt over. Tak. Det var en fornøjelse. Ej, wow. Hold da op. Årets leder, det er utrolig stolt af og bedre over. Tusind tak for det. Jer, der har givet mig stemmen, og jer, der har valgt, at det skulle være sådan. Bare det at blive nomineret blandt det der utrolig stærke felt af mennesker, som jeg ser op til, og som jeg lader mig inspirere af. Det er stort, og så også at blive valgt til årets leder er fantastisk. Jeg vil også nævne, at det her det er altså på vegne af rigtig, rigtig mange mennesker. For det første, så hele den stab, vi har omkring vores fantastiske landshold, og de spillere. Og sådan er det hos mig. Det er et holdspil, og jeg gør ingenting alene. Jeg er intet alene. Og faktisk hele vejen ud til hele fodbold Danmark, fordi grunden til, at vi klarer os godt i øjeblikket, det er jo fordi, at der er utrolig mange mennesker, der har haft fingrene ned i det her, som vi står midt i. Den begejstring og den entusiasme og den opbakning, vi har omkring fodbold i øjeblikket, er helt fantastisk. Og det er jeg bare den sidste lille brik, der er med til at forløse. Og der er utrolig mange, der har andel i den her. Og først og fremmest til staben og til spillerne, som har været med til at gøre det her år helt fantastisk. Og grunden til, at jeg modtager den her, det er derfor. Så tusind tak. Jeg er meget beæret, og jeg vil gøre mit bedste for at leve op til det her i fremtiden også. Så tusind tak skal I have.